Hej Rikke. Du er ansvarlig for kolonialafdelingen her i OBS i Esbjerg. Jeg vil lige høre dig, hvordan du opfatter sådan en form for aktivitet som den, du har været med til her. Jeg synes, det har været helt godt. Kunderne har modtaget det meget positivt, fordi det ikke bare har været en person, der har stået og præsenteret, men der har ligesom været noget event om det. Hvad med hensyn til sådan noget som plads? Det at bruge så meget plads til en aktivitet, som der er gjort her. Hvordan har I det med det? Officielt der har vi det ikke så godt, men uofficielt der er det faktisk godt, fordi så virker det både for kunderne, men også for de medarbejdere. Det er noget, der virkelig er slået stort op, og noget, der har gjort et stort arbejde ud af. Det vil sige, at I vil, hvis I skulle have i fremover, vil I også overveje at bruge den form for aktiviteter, når det er jeres leverandør skal lave sampling-aktiviteter i jeres butik? Ja. Har du hørt nogle kommentarer fra jeres kunder omkring sådan en aktivitet her? Mange af vores kunder har været meget positivt overrasket over, at hele det element i, at vi kan rent faktisk komme ud og sidde til den her smagsprøve. Det har vi fået mange sjove kommentarer omkring. Okay. Så det har været meget, meget positivt. Og det er jo meget sjovt, at vi kan skabe noget sjov, når hele varehuset ellers er lidt kaotisk i tiden. Ja. Så det har været rigtig spændende.